Hej Rune, kan du kende mig? Jan fra Boss. Rune, du var så flink at sende os en lille udfordring, og den tager vi selvfølgelig op. Så nu prøver vi at lave den samme test, som du sendte til min chef, til Jørgen Rode. Så lad os prøve at se, hvordan det spænder af, når vi kører med vores Dynamic med EC-motoren. 18 volt, den som du lige så i går faktisk. Foregårs så du den. Så lad os starte med at putte den ned i betonstøv. Godt og grundigt. Det er næsten ligesom at bage det her. So far, so good. Vi tager lige og se, om vi kan køre en skrue i. Og det er jo 6x60, det er jo den, vi normalt tester vores maskiner med hos Boss. Det gik jo faktisk ganske udmærket. Så er der vandet. Hvad siger du så? Det gik da fint. Skal vi se, om der stadig er kræfter i den? Det gik også udmærket. Så var der træstøv og spågen og det slige. Og vi herovre. Det virker stadigvæk meget pålideligt sådan set. Vi skyller den lige. Stadigvæk en god lyd. Så skulle vi over i sandet, i vådt sand. Og det er korrekt. Det er godt nok noget skrammel, fordi der er jo altså mange slibende ting i, så lad os prøve at se, hvordan det foregår, hvordan det kommer til at gå med den test her. Det virker som om, at det er skruet meget godt sammen, det her. Det er helt fantastisk. Det er sandet, der sætter sig ind ved afbryderen. Lidt det samme, som vi så på den anden film, men vores den er dog lidt løsere. Altså. Det er jo ikke så godt. Som du ved, når vi har med gipsflader at gøre, og vi skal spartle op, jamen så har vi sparet en masse. Så det er det, vi tester med den her maskine. Så den prøver jeg sådan godt ned i spartelmassen her. Det ved jeg faktisk, så den stadig kører rigtig, rigtig godt. Men jeg sætter bordet i, vil jeg lige bruge den op en gang her. Kom nu. Det er klart, alt det her slibestøv og fedt, hvad jeg skal komme efter, og det sætter sig jo alle vejen. Men må ikke det lykkes alligevel. Og jeg lige får den helt op. Sådan der. Den er altså godt nok fedt ind, kan jeg godt fortælle dig. Det er ikke hver dag, man har en maskine, der er fedt ind på den måde.
Jeg ser, at jeg kan få spændt bordet ordentligt fast, så vi kan... Jeg kører altså stadig. Og så, venner. Rune, som du ved hos Boss, så kan vi jo godt altid lige at twiste det en gang og prøve at gøre det en lille smule bedre end vores ganske udmærkede konkurrenter. Så jeg prøver lige en gang at lave et lille drop her, og så ser vi, hvad der sker. Om den overlever sådan en der. Rune, vi er stadigvæk kørende.